Det var faktisk min gang. Hallo. Mit navn er Hibo. Ja, I skal godt efter nu, fordi der kommer nogle meget vigtige informations om mig. Og jeg kan godt lide at spille nogle skuespil. Og jeg er faktisk også i weekenden, så er jeg faktisk sådan rigtig syg til at plukke mennesker. Det har jeg faktisk prøvet før. Der er sådan en rifle der, ikke, man? Okay. Så er den der skyder, mand. Så sidder jeg lige trickshots, mand. Ding, ding, ding. Så skyder jeg lige dem alle sammen lidt. Det er virkelig sjovt. Og så er jeg også god til at slås. Yeah. Wrestling, det er faktisk også sådan ret fedt, sådan wrestling. Det er sådan rigtig voldeligt, pis og alt muligt. Hvad er det lov? Jeg elsker at sove nogle gange, det er bare det fedeste. Når man bare pisser træt, og piger ikke. Piger! Især Sarah. Hey! Du skulle løse mig. Nå, men det her, det var så Hibo, og jeg, der kommer snart en sang af mig. Den skal hedde Hibo-style. Tror vi. Det skal blive sådan en rigtig hit. Ja, men altså ikke. Det var i dag. Ja, det var sådan meget. Den lige 2 sekunder, jeg skal lige spille. Rigtig video. Ja.